Lige nu er jeg på Roskilde Festivalen sammen med det, der hedder Klub 100 fra Røde Kors. Vi har været ude på gader og stræder i København og samle indsamlere. Klub 100, det er en masse kendte mennesker, politikere, sportsfolk, journalister, skuespillere, arkitekter og smykkedesignere og alle mulige andre gode mennesker, som har besluttet at hjælpe Røde Kors i deres arbejde. Og nu er vi så nået til den festlige del af programmet, hvor vi er taget ned og besøger Roskilde Festivalen. Roskildefonden har givet 250.000 kroner til Røde Korses arbejde, og det synes jeg, der er alt mulig grund til at påskynde og hejse flaget for. Det gode ved at komme herned på Roskilde Festivalen, det er at se, at der er en masse nytænkning og udvikling og andre måder at gribe tingene an på. Nogle unge studerende fra DTU har lavet et fantastisk lille lejrplads med et lille diskotek og dansegulv, og hvor det hele er styret af solenergi og vindenergi. Det er ret imponerende at se, og det er jo lige bestemt sådan nogle løsninger, som vi også kan bruge i København. Der er også nogen, som oplader mobiltelefoner ved hjælp af pedalkraft, og sådan er der mange gode idéer rundt omkring. Men mest af alt så handler Roskilde Festivalen jo selvfølgelig om, at en masse mennesker har det rigtig godt sammen og hører noget rigtig god musik.